Hej, velkommen til. I dag vil vi gerne snakke om spørgsmål 2, rent rotationsspektre og udvalgsregler. Vi er gruppe 5, bestående af mig selv, Henry, Dominik og Carrara, og vores inspiration er fra Stefans bog. Lad os starte med at definere Hamilton-operatoren for rotation. Her har vi, at minus h bar i anden over 2 gange den reducerede masse gange Laplace-operatoren giver os vores Hamilton-operator i kartesiske koordinater. Vi vil gerne have det i sfæriske koordinater, og her kan vi bruge Legendre-operatoren i anden, som ser sådan her ud. Den har en nyttig sammenhæng med vores impulsmoment, som er følgende. Impulsmomentoperatoren i anden er lig med minus h bar i anden gange Legendre-operatoren i anden. Det er super nyttigt, fordi når vi så skriver vores Hamilton-operator i termer af Legendre-operatoren og bruger den her relation mellem dem, så får vi følgende. Vores Hamilton-operator er lig med impulsmoment operatoren i anden divideret med 2 gange i, hvor i er vores inerti. Vi ved, at impulsmomentoperatoren i anden anvendt på en sfærisk harmonisk funktion, en generel sfærisk harmonisk funktion, har følgende egenværdi, nemlig impulsmoment kvantetallet gange sig selv plus 1, og så vores egen vektor. Impulsmoment kvantetallet j kan tage værdierne 0, 1, osv. Hvad vil det så sige for vores system? Jamen det vil sige, at vi ved, at vores energi, eller vores laveste energiniveau for rotation er lige med 0. Men vi kender Heisenberg, så det vil så sige, at vi ikke kan kende orienteringen af vores stive rotor. Hvad ved vi ellers? Ja, altså hvis man regner det ud, så kan man se, at energiforskellen mellem to forskellige impulsmoment kvantetal er lige med 2 gange b gange j plus 1. Så det vil sige, at det er en kendt energiforskel. Hvad andet ved vi? Ja, men vi kan bruge det her til nu at skrive vores overgangsdipolmoment, som er lige med følgende. Så, hvad kan vi se herfra? Ja, vi har valgt at kigge på et rent rotationsspektre. Ren rotation, det vil så sige, at vores bølgefunktion for den vibrationelle del i den første state og den sidste state er den samme, er lige med den samme. Og det vil så sige, at da de er normeret, så er dette udtryk lige med 1. Hvad kan vi ellers sige? Givet at vores initielle og final state for rotation er den samme, så ved vi også, at selve vores stive rotor ikke ekspanderer sig selv. Og det vil så sige, at den her faktor er lige med 0. Så slutligt, lad os lige kigge på det hurtigt. Det vil sige, at vores overgangsdipolmoment er lige med dipolmomentet gange den her funktion. Hvad kan vi sige? Vi skal have en permanent dipol, og
Noget vi kender fra sfæriske harmoniske funktioner, det er, at j skal være lige med plus minus 1, og mj skal være lige med 0 eller plus minus 1, afhængig af orienteringen i x, y og z.